siden. Men du stemmer, at det er værd at høre historien. Disaster, disaster,
Men når de fik nattergalen at høre, sagde de alle sammen, den er dog det skønste. Og de rejste og fortalte dem, at de kom hjem. Og de lærte at skrive mange bøger. Alle sammen om Kajsons rige, slot og have. Men nattergalen glemte hende. Den blev sat allerøst. Og de som kunne det, skrev de dejligste ting. Alle sammen om nattergalen i skov. De bøger kom verden rundt, og nogle kom der også kejseren hen. Han sad i sin guldstol og læste og læste.
ved at overtage så mange forbløde mennesker hos sig. Lille Mandagdal, hvor noget i kasser vil så gerne, du skulle synge for. Det er så glat, når vi er at se den lille stumme, hvor den bruger sig. Det er med verden, jeg aldrig har hørt den før. Men jeg tror, det vil være stor lidt i kraftfuld. Skal jeg synge endnu en gang for kasser? Min fortræffelige lille Mandagdal. Jeg har den store glæde at skulle til hoffest i aften, hvor du fortryller hans høje rejser i noget, men lad os til mig om det sang. Den tager sig bedst ud i grønne. Men jeg hører dog gerne med, hvis kejser ønsker. På slottet var der over de pusler. Væg. Og guld. Der var porcelæn, skinnet med mange tusind guldere. Og de dejligste blomster, som ret kunne klinge, var stillet op i gangen. Midt inde i den store sal, sad kejser. Hele hoffet var, og den lille kongepige havde fået lov at stå bag døren, da hun nu havde fået sit land. Virkelig kongepige.
ham en stor pakke til kejseren. Udenpå stod skrevet. Nattepæl. Der har det vel en ny bog på vores berømte bog. Men det var ingen bog. Det var et kunstigt. Det var en kunstig nattergal, der skulle ligne den levende. Med lov og alt besat med diamant, rubiner og safir. Så snart man tager kunstfuglen op, kunne man synge et af de stykker, den virkelige sang. Og om halsen hang et lille bånd, hvorpå der stod skrevet. Kejseren af Japans nattergal er fattig mod kejseren af Kinas år. Oh.
som havde dræbt den kunstige, fik straks til at overkejse nattergalen bag. Thank you.
de foræringer, den havde fået. Gud og ældste, du er omkring. Og i titel var den stedet til holdkrejsen, natbordssang. De rækker mig til venstre side. For kejseren regnede denne side for at være mest fornemt for hvilken hjerte så. Og hjertet sidder til venstre. Og så sin kejser. Og spillemesteren skrev 25 bind om kunstfugle. Det var så langt og lært. Og med de aller sværeste kinesiske ord. Og alle folk sagde, at de havde læst og forstået. For ellers havde de jo været dumme. Og hvordan blev dumme på maven? Thank you.
var 5 år. Og hele landet fik en rigtig stor sorg. Til de holdt på en alle sammen med deres kejser. Nu var han syg. Og kunne ikke leve selv. En ny kejser var allerede valgt. Det var ikke som om, der sad med på hans bryst. Han slog øjnene op, og der så han død. Thank you.
sang om den stille kirkegård. Hvor hyldene bruser, hvor hyldetræerne dufter, og hvor det friske græs vendes af de efterlevendes tår. Og der fik døden længst let på sin hale, og svøvede som et godt, dybt tog. Tak, Pernille, vil sige. Jeg kender dig godt. Dig har jeg været fra mit land og fra mit liv. Og dog må det så min jule sviner fra mit sæt og døde fra mit hjerte. Hvorledes skal det være? Du har det mig. Jeg har fået tårer i dine øjne første gang, så. Det glemmer jeg aldrig. Det er de juveler, der gør et sejr, der gør det. Men sorgen og blive frisk og stærk, og jeg skal søge for dig. Hoffet kom ind for at se til deres døde kejser. Godmorgen.
som bekendt er vores sidste forestilling herude i HC, så er det også min sidste chance for at sige tusind tak for hjælpen til alle dem, som har været involveret her i nattergalen. Og da jeg er frygtelig nervøs for sådan noget, så er jeg nødt til at skrive meget af det ned, så det håber jeg, I kan leve med. Men faktisk så har den her forestilling jo overrasket os en hel del. Vi havde i starten nok ikke regnet med, at vi skulle få sådan en succes, som vi har oplevet her efter nytår. Denne ekstra forestilling og de flotte anmeldelser og publikums begejstring og de roser, vi har fået, dem er vi meget overvældet over. Dem er selvfølgelig dybt taknemmelige for, men det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre, uden at der er en masse mennesker, der gider at arbejde og knokle gratis og bakke projektet 100% op. Der er mange, vi ikke ser, når toget kører, når de er her, men de er her, og derfor så skal de have en stor tak. Så, ja. Som I nok har bemærket, så har vi forhåbentlig en utrolig flot scenografi. Og det er fordi, vi har en utrolig dygtig og meget kreativ medarbejder herude i HC. Han er også den, som jeg har givet et røgfald, når prøverne gik dårligt, uden at det overhovedet var hans skyld, men han fik den, og han har taget imod det. Han er en utrolig god og loyal kammerat, og hvis ikke han havde hjulpet til her, så kunne det absolut ikke have lade sig gøre. Jeg skylder ham en kæmpe tak, og I må give ham en kæmpe hånd. Vores scenograf, Stefan Frederiksen. Kostymer, som de har på, dem har vi sat på HC's bedste kostyme og sydamer til at konstruere. Og de har virkelig arbejdet i døgndrift for at blive færdige til tiden. De kommer her forhåbentlig Sonja Carstensen og Pernille Friis. Skuespilleren her, så har de jo også utroligt flot sminket, og de gør faktisk det meste af det selv, men de har fået utrolig stor hjælp, råd og vejledning af nogle meget professionelle sminkører, hedder det vist, sminkøser hedder det. Det er Bodil Sandekat og Maria Mathisen. Af HC's bedste teknikere. Jeg ved selvfølgelig ikke, om I lader mærke til vores dyre, nye, indkøbte mikroporter. Det er de her små mikrofoner, som man slet ikke kan se. Både det, og så har de for øvrigt også allieret sig med nogle gode roadies, når vi skal ud og stille op, så skal vi have nogen til at knokle. Både dem og lys og lyd, det styres flot af Kim Moldved og Christian Gravgaard. I sidder derovre. Det er faktisk ikke, vi tager mere så under armen, når vi skal ud og optræde, tro eller hvad, men det gør vi. Den er blevet bygget og konstrueret af Leif Jacobsen, som sørgeligt nok har brækket sit ben og har ligget på hospitalet hele ugen og ligger derhjemme. Fordi han skulle lave vores kulissestativer, så faldt han faktisk ned og slog sig ganske forfærdeligt og måtte med ambulancen og meget andet. Men han er jo desværre kommet galt af sted, men ikke desto mindre så fortjener han i hvert fald et stort bifald og en kærlig tak til dem. Deroppe bagved, når det hele kører, så har vi også dygtige folk. Det er vores chauffør og vores praktiske gris. Det er Majbrit Jørgensen.
lille medie med i dag, kapsel. Her er vi ikke frem. Lige inden jul, der headhuntede vi på grund af noget ferie og noget sygdom i en stand-in. Og til vores general på, ja, der lærte hun faktisk Janniks kavaler trolde på under en time og gik frem og fyrede den af. Hun synger også kor under forestillingen. Det er Kira Lee Shihong. Brug for hende igen en anden gang. Vi har allerede et afbud, når vi skal ud og optræde. Så der tager hun døde trolde. Så gør hun bare. Hun tager dem alle sammen på striven. Vores fint dækkede bord og vores flinke servicegruppe, de har velvilligt til alle forestillingerne sørget for kaffen og for at rydde op og tage det hårde slid. Dem er vi dybt taknemmelige for, og vi skylder dem en meget, meget, meget stor tak. De er blevet styret af Morten Eriksen, Lars Henrik Christiansen og Kjeld Hansen. Billetsalg ved døren, det har Lisbeth Hansen og Regitze Simonsen stået for sammen med vores højt elskede ungdomsskoleinspektør, Michael Lieberkind. Dygtige parkeringsvagter, som faktisk ikke har forårsaget nogen skader på nogle biler. De har sagt, at det ikke kommer frem. De holder vagt ude af bilerne. Det er Søren Møller, John Christensen, Christian Rasmussen, Kenneth Hansen og Kent Hedner. Jeg håber ikke, at jeg har talt over mig. I har selvfølgelig ikke ude at hente jeres biler endnu. Forestillingen den kommer også på video, og der bliver også taget en forfærdelig masse almindelige fotografier. Og sammen med HC's unge, så er det Brian Vindahl Hansen og Christian Rasmussen, som har stået for den afdeling. Og så har vi fem meget, meget vigtige unge mænd, som vi absolut ikke kan undvære og heller ikke må glemme. De er gennem musikalske. Og bedre og dygtigere folk, dem skal man nok lede længe efter. Og bare roligt, vi leder ikke efter nogen andre. Mine damer og herrer, Danmarks bedste musikere under ledelse er Sten Ole Andersen, Nøgmand og Lynkineserne, Thomas Kammer, Brian E. Nøgmand, Stefan Sander og Sebastian Sand. Jeg har i dagens anledning taget noget meget, meget fint tøj på. Jeg er bare ulig, jeg er snart færdig. Orkestret, de bakker selvfølgelig nogle andre uundværlige op. Det er selvfølgelig vores ovenud super dygtige skuespillere her. De har med deres talent præsteret at gøre den forskning til noget ganske særligt. Og ved I hvad, jeg holder så meget af jer. Kan I give dem alle sammen en meget, meget, meget stor hånd? En, der personligt har lært mig meget på den ene eller anden måde. En, som vi alle sammen er meget stolte og glade for at have samarbejdet med. Vi skylder ham en stor tak. Han har troppet op til hver evig eneste prøve for at give sin erfaring videre til os. Han er til hver evig eneste forestilling og bakker os 100% op. Det, jeg har her, det er kun en beskeden tak. Men det skylder vi ham absolut også. Og giv ham en stor hånd, så vi kan lukke ham på scenen.
kære publikum, Sebastian. Erhvervsforening, og de bærer her en rose ind til alle medvirkende, både service, parkering og så videre, så videre. Kommer der ned fra. Nu, så vidt jeg ved. Jeg synes, han fortjener både ros og tak, for det er virkelig et flot stykke arbejde, der er lavet. Og det er Martin Benson. Kun at sige til Sten Ole, at vi er ved at være færdige. Der er ikke meget andet at sige. Stort tak til alle dem, der har gjort det muligt for os, så ligesom at kunne vise os her som stjerner. Og det vil vi gerne med nogle blomster, og jeg tror, de kommer her. Sonja og Pernille.
Stefan Sjøenbakke. Ja! Så har vi en buket til vores højt elskede band. Derovre. Og til teknik også. Og en til Bodil. Og så har vi nogle roser til Kira og til Majbrit. Og til mig.